Så skal vi til at have lavet den trekant her opad, og der syr man række for række. Når man starter med en ny række, tager man altid 2 perler på. Altid 2 perler. Så skal man ind og have fat i ikke den første bue, men nummer 2 bue. Der stikker man simpelthen ligesom ind mellem perlerne ned under den tråd. Få dem til at ligge ved siden af hinanden. Så syr man op gennem den første, eller den anden perle er det jo egentlig, og så ned igennem, og op igennem igen. Og her er det især, hvis man syr med Miyuki-tråden, man skal altid stramme godt til, og det kan være en fordel lige at køre en ekstra gang rundt. Den næste, så tager man en perle på, og igen går ned og finder buen ind mellem perlerne, ned under trådbuen, og op igennem den samme perle igen. Jeg kan sådan ligesom se her, hvordan at den går ned og låser. Og igen, ned gennem tråden, ned under tråden, og op gennem perlen. Og den sidste. Og nu kan man se, at der begynder at komme den her trekantform, som selvfølgelig ligger meget smukkere i Miyuki'en, men man kan godt se fidusen i det. Vender den. Altid 2 perler på, når man starter, og så ikke ned i den første bue, men ned i nummer 2 bue. Op igennem. Ned igennem. Og op igen. Og stram godt til. Så er den der.